Yes, godmorgen igen. Det er stadig morgen for mig, fordi jeg er mega, mega søvndrukken altid. Det er irriterende og sådan noget, men altså, det er bare nødt til at være sådan, fordi jeg skal altså op. Jeg er nødt til at komme op hver morgen, fordi jeg kan ikke bare ligge og ikke gider at stå op, fordi så alting bliver meget værre. Så kan jeg ikke sove næste nat, så bare ligger og ikke gider at stoppe og stoppe kl. 11-12 stykker, så kan jeg altså ikke sove næste nat. Jeg har gjort det 2 måneder, en gang 2 måneder, at jeg ikke kunne sove om natten. Så jeg fik gendannet min computer alligevel på en anden måde. Jeg var ikke klar, at man kunne det. Gå ind i, jeg er godt klar, at man kan gå ind i sin webbrowser og så kigge på historien. Jeg var ikke klar over, men så stod der var 60 websider, der var åbne. Så fik jeg gendannet alle sammen via den. Der har været en opdatering i nat. Den har genstartet i nat, uden jeg har givet tilladelse til den. Det gør den nogle gange. Nej, jeg tror godt, der var en opdatering. Men jeg gav ikke computeren lov til at gøre det. Jeg putte den bare i dvalecomputer, det man kalder slummers tilstand. Jeg har altså 60 websider åbne, jeg bruger til at lave det der svævfly. Så jeg fik gendannet alle de der 60 websider her. Med svævfly hele vejen hen her. Det er dem jeg bruger til at lave det vi så snakker om. Jeg skal også sætte og afslutte. Sådan min Netflix, jeg har lige set den færdig. Så er det den YouTube-video på 2 timer, jeg var ved at se i går. Den er ved at se lidt forfra. Det er en, der har været rundt i det der cyberpunk-spil. Han har været bare rundt og kigger og sådan. Så klokken er ved at være 9:30. Jeg skal lige prøve at åbne min YouTube-penge igen. Jeg kan se, der er sådan 11. Jeg plejer kun 17. af den 10. Det kan jeg så nok først om på dagen. Nej, jeg kan se saldoen på min YouTube-penge den 10. Jo, det kan jeg også nu. Lidt over 2.300 kroner. Så lidt over 2.300. Men jeg må være med at sidde og åbne det. Nå, fordi det kamera her, det drejer og sådan noget. Det kan godt være, at det drejer ind på skærmen, mens jeg åbner så. Nej, må jeg være med, ikke åbne noget med netbanker og ting og kontonummer og YouTube. Ting, når jeg optager video, fordi en eller anden dag kommer jeg til at optage noget, som kan skade mig. Folk har mulighed for at logge ind og slette og gøre noget andet, der skader mig og mine penge og sådan mit liv og sådan. Så der er så lidt, altså selvom en gang jeg får 6.000 kroner til rådighed, så er der altså ikke mange penge. Jeg har lavet sådan et fremtidsbudget, hvis jeg engang får 6.000 til rådighed igen omkring det, så kan jeg begynde at spare 3.000 op om måneden, og så 100 kroner om dagen til mad og lompenge. Så, men der er så også det benzin og sådan nogle ting, så der er altså ikke særlig mange penge. Så med det er der en start, så fordi de der penge, jeg sparer op, det er dem, jeg skal bruge i fremtiden. Det er de penge, jeg skal købe computer og alt muligt til. Så de ligger her. De ligger der, når den shopkredit kommer væk en gang om 14 afdrag. Så er der 1.500 kroner mere. Så er der frivillig forlig der, så er der 500 kroner mere. Så der ligger 2.000 kroner der allerede. Så der er så også næsten 500 kroner i mit afdrag. Til mobiltelefoner, powerbank og sådan noget. Jeg købte gamer keyboard og sådan noget. De to der var så 10 gange 30 kroner om måneden. Så jeg får 60 kroner mere om 9 måneder og sådan noget. Så altså, der er ikke nogen, de der små beløb er altså ikke noget, der hjælper. Jo, det hjælper mit liv, der må jeg købe
cola og lidt mad og sådan noget, det hjælper jo ikke med, jeg kan ikke komme ud og rejse og sådan noget. Fordi jeg har 200-300 kroner ekstra om måneden, så. Jamen det er nok det, jeg prøver at sige, at der kommer så 2.000, lidt over 2.300 nu. Jamen det er så ikke penge, jeg kan, altså jeg kan jo ikke spare 2.000 op. Og så have 300 kroner til lidt lommepenge. Så det er vel det bedste, jeg kunne gøre, fordi der er også ting, jeg skal købe, når grunder jeg er YouTuber. Jeg er nødt til at købe sådan en der. Til 900 kroner og sådan noget. Så jeg kan spare 500 kroner op. Jeg kan der 500, jeg er nødt til at gemme 500, fordi jeg har jo taget penge mange flere gange jo. Så det kan du så sige 2.300. Jeg skal bruge 1.100 til... Jeg skal bruge 900 til harddisk og 200 til hukommelseskort plus fragt, det er så 1.100. Jeg skal bruge 500 kroner til noget mad og benzin og skylder. Så er der 700 kroner tilbage, så skal jeg bruge 500 til, der skal tilbage. Så er der 200 kroner tilbage. Så er der 200 kroner tilbage, jeg kan tage Lidl og købe. Jeg kan købe en pakke toiletpapir og køkkenrulle til november, og så købe noget cola og sådan noget. Så jeg købte 2 pakker toiletpapir, 2 køkkenrulle, jamen så det er jo så 60, det er 120 kroner, så jeg købte lidt cola, det er sådan set de penge. Så min YouTube-penge går til 2 pakker toiletpapir, og 2 pakker køkkenrulle og noget cola, og så kommer der 500 tilbage til min minopsparing, men det er de penge, jeg går og tager, fordi jeg har ikke nok penge at leve i. Jamen det er de penge, jeg går og tager, så jeg ikke bruger penge på min kassekredit. Så på den måde, altså lige nu har jeg under 200 kroner. Så jeg skal faktisk ind og tage et par 100 kroner igen. Så jeg skal ind og have et par 100 kroner igen. Og flytte 400 kroner over, eller sådan. Og det er jo også, det er altså kun den 11, så der er langt, der er nærmest 14 dage. Der er 14 dage, til de YouTube-penge kommer. Så det er irriterende, det er det mega irriterende at have sådan et liv, men sådan der har det været mange år, så. Så det er også derfor, jeg kan godt finde på bare at flytte til en eller anden super billig etværelseslejlighed til under 3.000 om måneden, fordi så har jeg lavst muligt husleje. Så det kan godt være, jeg gør det, og så flytter til Søborg, en eller anden super billig. Super billig etrumsbolig til under 2.000 snit på 27 kvadratmeter, så. Så kommer jeg ikke til at have et hjem. Så har jeg ikke haft et hjem sådan rigtig hele mit liv. Det er hele tiden, jeg er på vej, jeg skal flytte og sådan noget. Min husleje her kommer til at stige til over 7.000 kroner. Der er så forskel til at bo til 7.500 om måneden, og så 2.000 kroner om måneden. Det er mange penge og sådan noget. Jeg kommer alligevel til at sidde klog alene, så jeg har ikke noget familie og venner og sådan noget. Så jeg behøver så ikke en anden stor, lækker toværelses lejlighed til 8.000-9.000 om måneden og sådan noget. Fordi der kommer altså ikke nogen gæster og sådan noget. Jeg har ikke nogen gæster og har ikke venner på besøg og sådan noget. Så jeg skal så se bare have et sted at sove og have mine ting og sådan noget. Så kunne jeg jo så have en billig lejlighed, så kunne jeg så have noget andet også. Så kunne jeg jo have en bil i stedet for. Så kunne jeg have en lille bil og en campingvogn eller et svævefly. Putte mine penge i stedet for at betale en høj husleje. Så kunne jeg så putte mine penge i en bil. Eller en campingvogn eller et gammelt svævefly. Så et gammelt svævefly til 100.000 kroner eller sådan noget. Må det ikke, det kan være sjovere end at betale 9.000 om måneden i husleje. Men altså, det er så også vigtigt at have et hjem. Det er vigtigt at have et hjem. Jeg bliver også ældre nu, jeg er også 60 og sådan noget. Men jeg har jo valgt at bo småt. Jeg har boet småt i mange år. Jeg har boet i mest af mit liv, har jeg boet i et rumsbolig. Jeg har også boet på kollegeværelse mange år og sådan noget. Jeg har boet på kollegier og sådan noget, hvor man bor på 15 kvadratmeter sådan.
så derfor det skræmmer mig ikke rigtigt, at 27 kvadratmeter er jo luksus. 27 kvadratmeter lejlighed er jo en luksuslejlighed i forhold til en lille kollegeværelse med bad og toilet. Det er jo nærmest dobbelt så stort, jo. Som er altså for normale mennesker, der er vant til at bo på 100 kvadratmeter, synes 100 kvadratmeter er lidt nærmest. Der er sådan mennesker, de bor i sådan nogle kæmpe villaer der på 200-300 kvadratmeter. Så altså, hvis man har boet mange år på 15 kvadratmeter, så er 30 kvadratmeter altså dobbelt så stort. Så sådan en etværelseslejlighed på 27 kvadratmeter. Det er så nærmest det er sådan en luksuslejlighed i forhold til kollegaværelse. En lille kollegaværelse med et værelse på 12 kvadratmeter, en lille entré og toilet og sådan. Så, men der er ikke andet for at... Altså, når man ikke bruger penge på kassekreditten, så går gælden ned. Men altså sagt, jeg kan også blive syg og sådan, der er jo ting, jeg skal have mad og toiletpapir og ting og sager og sådan noget. Det gør jeg jo sådan, altså hvis jeg ikke har penge, går jeg så ned og køber det. Også på mit kreditkort. Det bliver jeg jo nødt til at gøre snart måske, fordi jeg vil ikke have med de der... Jeg har under 2.000 nu på min minimumsparing, er der under 2.000. Jeg vil ikke, de penge skal altså ikke ned på 0 kroner. Så det kan godt være, men nu må så det være, så må jeg rende rundt 14 dage uden noget som helst. Uden cola og noget som helst. Så må jeg finde ud af, at man ikke kan bruge penge på den kaskredit, for det er ikke løsningen at gøre det. På den side gider jeg ikke undvære. Gider jeg ikke undvære cola og sådan noget. Så du kan altid bare mening af, min minimumsopsparing, det var meningen, at de penge skal stige og ikke falde. Så det bliver nødt til at lægge 500 til side nu af YouTube-pengene, og så 1000 kroner til side af min fattigspension næste måned, så selvom der ikke er råd til det. Men altså, jeg kan ikke lave 1000 kroner, jeg kan ikke lave 30 kroner om dagen til mad og cola og lommepenge og sådan. Så lige nu vil jeg vil gå i seng igen, og så vil jeg se den der, cyberpunk video. Det er fint nok. Kommer der ikke så mange, fordi der har været en større donation på 700-800 kroner og sådan. Næste YouTube-penge, det er jo så under, okay, kun 1300-1400 kroner. Næste YouTube-penge falder måske 1000 kroner så. Så, men nu er det ikke derfor, jeg gør det her video. For at få 1000 kroner om måneden og sådan. Men altså lige nu hjælper de penge, de hjælper mig rigtig meget, så det skulle så bare have været 5.000 kroner eller 7.000 og sådan noget. Så jeg ved ikke sådan, hvad jeg gør igen, jeg betaler bare igen. Regningerne igen. Må bare betale igen til november. Så må se hvad der sker. Så må jeg jo så bare leve mit liv. Så må jeg bare leve mit liv alene uden penge og indtil en eller anden dag med hos os. Den joker der, jeg skal flytte og genhus, så jeg ved ikke hvor jeg skal bo. Jeg ved ikke hvor jeg bor næste år, om jeg genhus eller et nyt sted og sådan noget. Så jeg er nødt til at spare nogle penge sammen, men der er ikke nogen penge at spare op af. Så det er det der problem med, hvordan man skal gøre. Hvordan skal du spare op, når der ikke er nogen penge at spare op af? Altså, når jeg ikke har nok penge, så hvordan gør man det? Hvordan sparer man penge op, når der ikke er nogen penge at spare op, ikke? Men det ligger jo der, men når man gør det, når der kommer nogle flere penge til rådighed, eller man så må vente til december næste år, må vente et år til om 12 måneder, det er jo så penge til mad jo.
De ligger der i den der subkredit. Som i hvert fald fortsætter de næste mange måneder bare ved at betale og sådan noget, fordi der er også mulighed for, den der subkredit kan forlænges til 24 måneder. Der er også mulighed for, at jeg bare kan forlænge til max, og så kan jeg få 700 kroner ekstra om måneder. Så. Nej, der er den gæld, når den gæld er under 10.000 kroner, jamen, så kan jeg jo så forlænge den til 24 måneder. Så. Men det duer altså ikke. Den bliver så nødt til at komme ned